vores liv som podcaster, det har nu involveret rigtig, rigtig mange ting. Ja. Og det her, det var en af dem. Ja. Jeg ved ikke det, hvor du vil rangere i forhold til alt andet, vi har lavet. Men, det her, det er der opad, fordi det er bare sådan en anderledes experience, vil jeg sige. Ja, vi har lavet mange forskellige ting på podcastet. Yep. Det her skiller sig vel mest ud. Yes, sir. Især fordi det er det her, der har mest konsekvenser på sådan en som crowd, skal jeg gøre mig. Seriøst. Hver gang jeg bøvser, den der corona smager over igen. Stadig corona? Ja, det er virkelig ubehageligt. Jo. Det er så klamt. Okay. Ja, men jeg skal have noget rullet. Åh ja, jeg burde også snart få noget rullet. Jeg er stadig 3 stykker tilbage. Det er også vildt, du har det. Jamen det er fordi, man skal da snakke. Ja, fair. Så, Kraus, i løbet af 50 episoder. Mm. Vi har lavet mange forskellige ting. Og, er den god? Nice. Jeg vil gerne sidde og spørge dig om ting, men du har maden eller munden fuld. Nej, bare kom, for jeg kan godt snakke med mad i munden. Jamen, så viser vi dårlig hygiejne på folk. Ja, det er nok. Ja, jeg kan nok, kom. Godt. Hvad har skilt sig mest ud, synes du, mens du sluger den sidste bid, inden jeg lærer den ind? Story. Fordi vi har lavet mange forskellige ting. Alfa ja. Bucket Hat, til Premier League med Kraus og JK, Mads Christensen drømmer. Hvad har vi ellers? Er sådan tradition, Spotify 5 og Spotify, eller... Ja, Spotify 5 og Spotify Gang. Spotify Gang, ja. Der er det blevet sådan, selv roligt blevet en ting. Ja, enig. Jeg synes, altså, det der er fedt, det er, hvordan at jeg føler, at vi har bygget community. 100%. Altså, ja, vores podcast community er virkelig fedt. 100%. Altså, og det er ikke bare noget for fedt eller noget som helst. 100%. Altså, kig vores kommentarfelt. Ja, præcis. Legit. Altså, kig på det. Der er altid bare så banger kommentar. Altså, det der med, at folk går ud altså sådan selv og laver sådan fanpages, TikToks, fordi det gør arbejde i det gratis. Og vi altså, sådan, det behøves I ikke, men I må da gerne. I er velkomne, som vi siger. Altså, det er 100% op til jer selv selvfølgelig, men vi sætter utrolig stor pris på det. Og det der med... Det er bare, det elsker vi det der, hvor naturligt mange ting er kommet. For eksempel det der, vi snakker om sådan nogle traditioner og sådan noget der. Jeg har jo de her på i dag. De er godt nok grimme. Mads Christensen. Ja, jeg skal lige passe på, hvad jeg siger. På et eller andet tidspunkt, så vil jeg gerne. Jeg kan ikke bare sponsorere den ene del af podcasten. Nej, true. Det her, det var dem, jeg havde på i episode 2. I episode 1, der sømmer man ikke mine sokker. Nå, eller det kan godt være, at jeg på et tidspunkt, jeg har gjort sådan her. Men jeg sidder primært sådan her. Du ikke sad sådan her på et eller andet tidspunkt. Det tror jeg faktisk, jeg gør i starten. Virkelig? Ja, præcis. Du er nervøs, eller hvad? Nej. Nå, okay. Men jeg tror, at jeg tror ikke, jeg viser mig i hvert fald. Men i anden episode, der ved jeg i hvert fald, at jeg har dem her på. Og jeg tager dem op på dem. Der sidder jeg nemlig sådan her langt største del af podcastet. Og der er en, der skriver i kommentaren. Og det er faktisk virkelig gammel, der starter det hele. En, der skriver sådan, eller der er flere, der skriver bangerstrømme. Men nævner du dem? Fuck, de er fede. Jeg siger ikke noget omkring dem. Men folk What? Elskede bare strømmerne, fordi de var så anderledes. Altså, det er jo mega provokerende, dem her. Fuldstændig. Ja. Især fordi du er sådan, ej, skal sige så meget andet. Du er så basic alt andet. Sort fra top til to. Det er faktisk true. Og så kommer der bare lidt lyskryds ned i bunden. Så kommer der bare det her fucking clusterfuck. Det ligner et eller andet sådan, hvad man kalder det, sådan moderne kunst. Du ved, sådan abstrakt kunst og sådan noget shit. I guess, ja, fordi kunst har sådan, at du sætter spørgsmålstegn ved valget af farver og nemlig valget af mønster, og det gør du også med dine strømmer. Og det var også bare der, at jeg så de her kommentarer, jeg var sådan lidt, okay, you want more? I'm gonna give you more. Og så havde jeg bare sådan, det bare du gik all out. Hver gang jeg prøvede, at jeg skulle bare med Christian sokker. Og det kom bare, det blev en ting. Jeg kan huske, du fik det der bucket hat hjem. Og jeg var sådan, i starten var jeg først sådan, ja, du nægtede det meget. Jeg sagde, fuck de der bucket hats. De er, jeg gider dem ikke. De er så grimme. Jeg gider ikke have dem men på. Men havde jeg dem på, hvor du ikke havde dem på så? Nej. Så da jeg havde dem på, havde du dem på? Det er jeg rimelig sikker på. Jeg tror, vi startede med sådan episode 12. Det var efter. Vi startede episode... Okay, hvad siger du episode? Du siger episode 12. Ja, jeg er rimelig sikker på det der. Det var efter. Det var episode nummer 13. Åh, tæt på. Okay. Okay. Ja. Så det var lige efter, at vi er tæt til at lame part out. Ja, nemlig. Der kan jeg huske, vi har dem på. Og honestly, nu er jeg fucking glad for, at vi har dem på. Jeg synes, også det er bare, fordi fedt. Vi bare kan skjule vores haircut. Ja. Altså, vi skal ikke gøre noget ud af det. Nemlig. Det er virkelig lækkert. Det er så lækkert. Og så skiller det sig bare ud. Det gør det, ja. Altså, det skiller sig virkelig ud. 100%. Men ja, ellers, Premier League Crouch JK var der legit for episode 1 af. Det var episode 1, hvor du siger... Det skal ikke være en ting. Du siger, det skal ikke være en ting. Well, here we are. It's a thing. Det er så ting. Ja. Og så begyndte vi sådan fra episode 20 af eller frem, og så sidde her, og så episode 23 ish begynder at hænge trøjer op. Begynder, god tradition. Ja, og lave clips og sådan noget af deres. Ja, selvfølgelig vi har startet vores faktisk hele relevant kanalen op. Ja, det er rigtigt. Det har været ret fedt at se, hvordan den har vokset op mod næsten 12.000. Mm-hmm. Og faktisk nogle gange runder de her plus 12.000 visninger. Mm-hmm. Så subscribe der, hvis I er nye. Og så må vi se, hvad der sådan sker i fremtiden. Vi har ikke sådan de vilde planer, fordi jeg tror bare, vi nyder at lave det, og vi tager det, som det kommer. Ja. Men det er vildt at tænke på, hvor vi startede fra med én mikrofon, og dit og dat, dårlig lyd, selv kameraet er blevet bedre, ja. Setup er blevet bedre, lyden, altså... Der var så mange ting i starten, hvor, altså der ville nogle gange være godt spærre, tænker.
Hvordan har folk lyttet til det? Præcis. Men folk lyttede. Folk er loyale. Det var crazy. Folk er really med peace. Så skud til jer selv. Og let's go. Yeah, ja. Det har været fedt. Og big on up. To another one. Another 50. Endnu 50. Det er kun starten der, som vi siger. Ja. Yeah. Kun begyndelsen. Let's go. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi kan forvente at holde det her ugentligt kørende. Der kommer måske pauser. Og det skal der være plads til. Det kan altså, komme en gang imellem. Men så længe der ikke er nogen grund, altså åbenlyst grund til at holde det. I dag kunne der legit have været en grund til det. Hvad er det? Der er ikke noget at snakke om. Vi finder bare på noget at snakke om. Vi finder på noget. Der er ikke noget, altså, skal vi snakke landsholdsfodbold? Ja, lidt. Ja. Men vi kan ikke snakke om det her halvanden time. Præcis. Men vi er også blevet mere fodboldpodcast, men for eksempel nu, og hvad der gået halvanden, eller en halv time podcastet, vi kan nævne fodbold. Præcis. Og det synes jeg er fedt, at vi kan tillade os at gøre. Ja, ja. Og folk er stadig sådan, I'm about to listen. De ser det stadig. Så skud til alle sammen, og tak for at se med. Ja. I løbet af de første 50 episode, I håber, eller vi håber, I stadig vil hænge ud i 50 endnu.